Har I nogensinde stået og proppet en fest på pikken? Nej. Hvor spørger Nella, om han har det? Nella? Det har jeg sgu ikke. Jo, du har garanteret med. Det kunne du sgu da også. Jeg har fandme ikke gjort det, jeg ikke. Hvad var det for en fest? Du gjorde det ude ved, hvad fanden er det ikke sjovt? En skalle! Hvad fanden, hvor fanden var det nu hen? Hvordan kan det også få det? Det er en rekordfisk, jeg fandt der. Nella, det er det nede ved Otteruplandvej. Otteruplandvej. Ja, overfaldet, det er de der tønder der, man får, når man bliver 30. Har I fanget noget i den sø? Nej, det er sgu åben dernede. Har I fanget skaller dernede, eller hvad? Der er både skaller og øret. Kan du huske det? Der vi solgte til hende med den der engang. Ja, vi klædte os til helvede til, vi fangede ikke skide, så besluttede vi os for at bade. Vi fandt faktisk sådan en stor røvhul af en havørred. Og så kom det selvfølgelig idioten, han tager det jo med på vejen, så kommer der sådan en kinesisk dame, ej, må I købe den? Kom her, står jo, bare tag den. Det var fandt den død, eller hvad? Ja, den var fandme, den var kraftigt med stor. Den var nok så stor her, tror jeg. Besluttede jeg for at bade det med, eller hvad? Ja, men det var kun, at lige fik en strøgetang. Jeg skulle have bunden. Og så fandt vi den fisk der, og så kom hende der kineserdame der. Ej, må jeg købe den? Så jeg stod sådan der, det er nok ikke så godt, fordi vi skulle tage med den på familien, og det vil jeg ikke være længe at være død. Så jeg stod der, jo, hvor meget vil du give? Om 200 kroner? Jo, du tager mig. Bare tag den. Så er det for 200 kroner. Ja, du kan tage den for 200 kroner. Ja, det har bare været død i lang tid, den havred der, for det var bare ulækkert. Den var begyndt at røge og alt muligt. Det ved jeg sgu ikke.